Ja, værsgo. Det er Marie, og vi vil bevise kosinusrelationerne. Og vi har delt det op, så kunne man tage den første del, og jeg tager den sidste. Og vi starter bare nu. Og vi starter med at introducere den her trekant her. Det er en vilkårlig trekant, vi har her. Så vi har delt op til to retninger trekanter, fordi at det er bedst at vende tilbage til et gammelt, fordi det er nemmere at regne ud for os. Det er noget, vi kender i forvejen, at regne med retningen trekanter. Vi har den første trekant her, der er A, B, D, og så har vi den næste retning trekant, som er B, C, D. Og så har vi grundlinjerne i de to retlige trekanter, som vi her kalder x, og her kalder vi B minus x, på grund af B minus x sker den her side. Så vi starter med at tegne den første trekant op, det er A, B, D, som vi får lige med. Vi skal bruge Pythagoras til at løse den her, og her skal vi bruge hypotenusen, som er lille c. Så vi skriver lille c anden er lige med højden i anden, plus, som vi kan se hernede, b minus x i anden. Vi vil gerne have isoleret h'et, så derfor gør vi sådan her, at vi skriver h i anden her, som er lige med c i anden, minus b minus x i anden. Så skal vi have lavet den næste retning trækker, som er b, c og d. Det gør vi så ved at skrive a i anden, som er hypotenusen derovre. Vi har sågar tegnet et lille a derovre. Er lige med h i anden, plus x i anden, som er gået ind her for den her afviklet trekant. Igen vil vi have isoleret h, så laver vi sådan en fin tegn her igen. Så vi skriver h i anden er lige med a i anden minus x i anden. Så skal vi så videre, hvor det er, at vi tager det her eksempel, at jeg er lige så høj som Marie, og Marie er lige så høj som Bolette, ergo er jeg lige så høj som Bolette. Og det er sådan set lidt det samme, vi har her, fordi at h i anden og h i anden er lige med den her værdi og den her værdi, ergo må de her to værdier være lige store. Så jeg starter med at skrive c i anden minus b x i anden er lige med a i anden minus x i anden. Her der vil jeg så lige regne ind i kvaliteten først. Så vi skriver c i anden minus, så får vi b i anden herinde, plus x i anden minus 2b x alt med a i anden minus x i anden. Og så vil Marie tage over fra nu af. Jeg ved ikke, om du tager over nu. Bare den, du kan. Jeg står nu her og se. Er du klar? Super, jeg kører bare videre på den her nu. Og jeg skriver c i anden, så vi kan være sådan der her, minus b i anden, minus x i anden, plus 2b x, og det er så lige med a i anden, minus x i anden. Og her der har vi så 2x i anden, og derfor så går de her to x lige uden anden, så de forsvinder bare x, kan vi sige. Så derfor så sætter vi sådan her. Vi skal c i anden minus b i anden plus 2bx lige med a. Vi har et lille problem her, fordi vi har stadig en x stående her, og x det er en ukendt værdi, og vi vil rigtig gerne vide, hvad x er. Og vi kan finde x fordi vi kan finde her. Og den finder Brummer lige hurtigt til mig. Ja, der vil vi finde ud for vinklen C her, hvor vi så vil skrive cosinus til C er lige med, og så bruger vi så de her to værdier her for at kunne finde x'en her. Det er jo ligesom, når man regner cosinus. Så vi skriver x her. Så skal vi have isoleret x'en, så vi ganger med a på begge sider. Så vi skriver x er lige med a gange cosinus
til C. Ja, og nu skriver jeg den her op igen, og så bliver den så til 2 sekunder. C hjemme, og så skriver vi så lige med A hjemme, og så rykker vi alt det, der står her, rykker vi op på den anden side af A. Og så bliver det så til plus B hjemme. Og så bliver det så minus 2B. Og så rykker vi så tager den her ned her, og så rykker vi så herover. Og så bliver den så gange A gange cosinus til C. Og det er det faktisk. En af cosinusrelationerne. Ja. Tak skal du have. Super.